Hej og velkommen til denne her videoserie omhandlende Dialux Evo. I den første video her, der kommer vi til at snakke om menusystem i Dialux og hvad det er, man ser, når man åbner Dialux for første gang. Når man åbner Dialux for første gang, så vil den bede en om at lave en bruger heroppe. Det er gratis at være medlem. Der findes også en pro-udgave, hvor man får nogle muligheder for at lave noget bedre præstationsmateriale, hvor den tager Dialux's lysberegningsrapport og kan lave den om til en PowerPoint med billeder og med tekst. Den samme tekst, som man selv tilføjer i programmet, de beregninger, som Dialux er kommet frem til, som man kan se i det normale rapportsystem, som Dialux har. Jeg er ikke pro-medlem her, så det her det vil være for alle, der har, hvad kan man sige, den normale udgave af Dialux. Det her, vi ser os foran her i midten, vil de normale projekter være, som man har haft gang i for nylig. Hvis vi kigger til venstre for her, så kan jeg anbefale, at man går ind og kigger på den her Knowledge Base og Dialux's egen YouTube-kanal, hvor der er en masse god viden at komme i gang med her. Hvis man klikker på den øverste her, så får man adgang til at arbejde med bygninger og udendørsarealer i et stort område, og har mulighed for at lave stigbelysning ved siden af sine bygninger og sin rum, flere etager og så videre med det her. Så der bliver åbnet op for en masse ting og sager. Man kan også starte med at smide en plantegning ind, og det vil vi gøre, når vi er inde i selve systemet. Så er der en her, der hedder planlægning af rum, gadebelysning og enkelte planlægning af indvendige rum. Hvis vi for eksempel tager denne her planlægning af rum, så har vi, hvor vi enten kan lave en fri tegning, altså hvor vi går ind i programmet, og så tegner vi rundt med ydervæg, og det giver nogle gange meget god mening. Og så har vi den anden her, hvor vi har et fuldstændig kvadratisk rum, eller et firkantet rum, med højder og med prædefineret ydervæg. Her, der indstiller vi vores 12464-1 lysstandard, så der kan vi gå ind her og sige, finde den, der passer til det, vi skal lave. Så hvis det for eksempel er noget salgslokale, så kan vi specificere nede i den her tabel 35, jamen hvad for en specifikation er vi i kasseområde, parkebord osv. Og så vil Dialux gå ind og lave lysberegning eller indsætte de antal lamper, som man har behov for i forhold til et kasseområde. Hvis man klikker OK, nu har vi allerede lavet nogle definitioner på rummet, så kan man se her, at vi får et rum på den størrelse, som vi nu allerede har skrevet her. Hvis det ikke var det, man ville i gang med, så kan man gå op i filer her og sige luk, og så kommer man tilbage til det her. Hvis man siger nyt projekt herop, så er det denne her heroppe, den starter automatisk. Og her, der starter vi med en tom skærm, og vi kan begynde at sætte tegninger ind og arbejde ud fra en AutoCAD-tegning eller en håndlavet tegning, som vi vil lave i de her videoserier, som jeg vil have her. Der har jeg lavet en håndtegning på et rum, jeg har været ude og måle op i. Man kan ligesom se, at menuerne er delt op med de her små mellemrum, og det er der en grund til. Den første del her, det er vores grundplanstegning, vi kan hente ind. Den næste omhandler tegning af bygning, tegning af rum, indsætning af vinduer og døre, og indsætning af patienter, hvor vi kan lave noget solafskærming, og vi kan definere vores område. Her under definition af område, så kan vi jo have et lokale, som har flere funktioner. Det kan også være, at vi har kun én funktion,
Så herinde, der definerer man så den funktion, altså man går ind og definerer det i forhold til lysstandarden hen. Det kommer vi tilbage til. Det er også her, man kan sætte sin vedligeholdelsesfaktor ind. Det næste menupunkt hernede, det omhandler lidt omkring det, som er på bygninger og inde i rummene. Så der har vi lidt med nogle søjler, altså faste bygningselementer, og niveauskifte og ramper osv. Forskellige tagkonstruktioner, man kan sætte på, nedsænkede lofter, udsnit, det vil sige, hvis vi har to rum, der støder op mod hinanden, men der er ikke nogen dør imellem, så kan man skære et hul i væggen, eller hvis vi har et etage, hvor vi har en trappe, der kører op igennem etagen, så kan vi skære hul i gulvet og i loftet, og sætte en trappe ind, sådan så at de to rum nu kommer til at hænge sammen. Det næste hernede, den næste menu, den omhandler møbler og objekter. Så der kan vi sætte firkanter ind, vi kan også sætte borde og stole ind, og vi kan begynde at sætte hernede i den her, der hedder materialer, så kan vi sætte farver og gulve på, altså det vil sige træ, elementer og så videre, fliser på væggene. Det vil så ligge herinde under den her materialer her. Den sidste hernede, med hjælpelinjer og etiketter, den er rigtig god, når vi skal til at sætte ting lige op, og vi vil godt vil have nogle faste punkter i vores rum. Det kan være med 60x60 gitter, man vil godt sætte ind. Det kan være, at vi har noget kreativitet med nogle cirkler. Vi kan begynde at sætte noget tekst på. Vi kan sætte sådan måleangivelser ind, hvis vi godt vil fortælle kunden eller dem, der nu skal modtage vores lysberegning, jamen lampen skal hænge med 1,20 fra den ene væg og 1,60 fra den anden væg, altså XY-koordinater. Så kan man begynde at sætte nogle mål, faste mål ind herpå. Det er meget behjælpeligt, når vi begynder at lave vores rapport og lave noget udskrift på det her. Den næste, der hedder kopiering og tilordning, der kan vi kopiere elementer af lamper, og vi kan bagefter sætte dem op, sådan så de sidder fuldstændig lige i forhold til x og y-koordinater, i forhold til om de skal være vandrette osv., sådan så det ser fuldstændig lige ud alt sammen. Den her, der hedder visninger, der kan vi gemme en visning. Det vil sige, at vi gemmer en kameravinkel, som vi kan vende tilbage til for at lave et pænere billede. Vi kan også bare lave en visning og gemme den som et billede direkte. Så bliver det ikke et renderet billede, altså et højopløst billede med mange detaljer på, så bliver det det, som vi kan se direkte inde i vores projekt. Men nogle gange så er det meget godt lige at have en visning, en fast visning, hvis man nu godt vil vise, hvordan en lampe indstilling er på den her måde med den ene lampe, og så udskifter man lampen og sætter nogle nye lamper ind, så vil vi gerne have den samme kameravinkel, sådan, så man kan lave en fin præstation, uden at kameraet har bevæget sig. Så kan man gemme kameravinklen her. Den sidste hernede, der kommer alle de elementer ind, de forskellige rum, de forskellige etager, de forskellige bygninger, med deres forskellige vinduer og døre og lamper og hvad man nu ellers har sat ind i sit rum. Det vil så figurere hernede, så hvis man lige pludselig synes, man har en dør for meget, det kunne være, at den var blevet sat ud i uendeligheden ude i vores kort herude, og vi ikke kan se den inde i rummet, så vil man kunne finde den herinde og slette den dør, der nu var blevet væk eller var for meget. Det kan vi gøre med alle vores lamper og ting og sager her. Det næste menupunkt, det handler om vores lys. Så her der har vi lysarrangementer i forskellige former. Vi kan bede Dialux om med denne her, der sidder hernede, automatisk enheder til området, om at klikke her, så klikker vi ude i vores rum, og så sætter den automatisk det antal ind, den mener vil være gældende for at få den korrekte lysstyrke i forhold til det, man har valgt, at rummet skal være, om det er et kontor eller et salgsområde eller en tandlæge.
så vil den sætte de lamper ind, som passer ind i forhold til de luxkrav, der er. Man kan sætte et enkelt armatur ind, og man kan sætte nogle linjeformater ind manuelt. Og det er meget praktisk, hvis vi har flere forskellige lamper inde i det samme rum. Så nogle gange så bliver Dialux en lille smule forvirret af, at vi siger automatiske enheder til området, fordi hvis den allerede har sat det antal ind, der skal for at dække luxene ind, så er det egentlig os, der bestemmer mere, end Dialux kan med den her automatiske funktion. Detaljer på lamperne, så skal vi have fat i, skal vi ud og klikke, og så kan vi se nogle flere detaljer her. Hvis man har spots på skinner eller downlights, der kan tilte, så kan man bruge den her funktion til at vinkle lamperne hen til en bestemt, sådan så vi ikke skal sidde og trække nogle snore, så kan vi ligesom sige pege på det element eller på den væg, man godt vil have, at det skal lyse hen på. Det kan man så bruge den her funktion til her. Farvefilter, ja, vi kan sætte forskellige farver på, sådan så er RGB-farver eller Kelvin-farver, hvis vi vil have et bestemt udtryk med lamperne. Lysscener, der kan vi sætte dagslys på. Vi kan opdele vores lamper i forskellige zoner, så vi kan dæmpe ned for lamper. Vi kan have vores grundbelysning, som lyser 100%, og så kan vi have nogle spots, der måske lyser 70% eller omvendt. Og alt det kan man beskrive hernede, sådan så at det bliver sat rigtig op i sidste ende. Områder, det var den samme, som vi havde over i konstruktion, hvor vi kan definere, hvad er det for et område, eller områder i samme lokale, og vores vedligeholdelsesfaktor. Så har vi nogle forskellige forhold til vedligeholdelsesfaktor her, hvor man kan gå ind og definere nogle ting. Vi kan gå ind og lave noget energiberegning i forhold til, hvor ofte bliver det her rum brugt. Hvordan er det i forhold til, hvor det er lokation henne? Er vi i Tyskland, eller er vi i Danmark? Og hvordan ser det så ud over hele året i forhold til at dæmme op og ned i forhold til månederne januar, februar og juni, august måneder, så vil man kunne se en energiberegning i forhold til det her. Nødbelysning, ja, ligesom vi har vores lamper heroppe, så skal vi sætte nogle nødbelysningselementer eller lamper ind i nogle forskellige arrangementer, sådan så vi dækker ind i forhold til den lovgivning, der ligger der. Den sidste hernede, den er fuldstændig som den over i konstruktion, altså med hjælpelinjer og etiketter, kopiering og tilordning, og hvor vi gemmer vores kameravinkel, og hvor vi kan se nogle elementer. Det er de samme elementer, som er over i konstruktion. Beregningsobjekter. Ja, her der kan vi jo lave mere specifik beregning på rummet i forhold til blænding. Så hvis vi tager den her beregningsparameter ud, så har vi vores almindelige lysberegning, vi har vores UGR, vi har vores glare rating, vores cylindriske, som vi kommer til at kigge på her i nogle af de her videoer. Og det samme hernede af forskellige typer i anvendelsesområder osv. osv. Igen, nødbelysning, der har vi nogle specifikke beregningsfelter, vi kan sætte ind i forhold til redningsveje og antipanik og så videre. Og den sidste hernede, den kender vi fra de to andre. Eksport, det er her, hvor vi kan lave en mere højopløselig version af de her kameravinkler, vi har gemt, altså de her visninger, vi har gemt. Så der kan man gå ned i den her Ray Tracer og definere, at vi godt vil lave en højopløsning, og så vil den generere et billede, som vi kan bruge i en PowerPoint eller i vores Dialux-rapport til at vise nogle fine billeder i her. Vi kan også lave noget eksport over til noget AutoCAD med nogle forskellige lager og så videre, sådan så man kan arbejde videre i det i AutoCAD. Dokumentation, ja, den kommer vi til, men der har vi har ikke rigtig noget her, så det var egentlig menu gennemgangen af Dialux projekt, den vender vi tilbage til. Det var det for første video.